Hej Frederik. Jeg laver lige en lille video af, hvordan det ser ud, når du kommer i skole. Du kender jo turen. Der kan man meget let komme til at gå videre, fordi man tænker, der gider jeg sgu ikke ind, men så kan man lige bakke. Og så sige, men det gør jeg sgu alligevel. Når du så kommer herind, så er der ikke så mange lige for tiden. Så det handler om lige at gå til venstre herinde. Det er den nye plan, vi har. Ind i Panic Room eller Mindfulness Room. Tænder lige lyset. Man kan også lukke døren, det gør jeg lige. Det behøver man ikke, men det er faktisk meget rart en gang man lige. Hvis jeg skal få lidt fred fra Michael, så går jeg nemlig herind nogle gange og lukker døren. Ja, dem kan man faktisk sidde på. Det er faktisk ret rart for nogen. Jeg bliver sådan lidt bekymret på boldens vegne, hvis jeg skulle gøre det. Så er det planen, at vi skal prøve at sidde og lave et eller andet her. Som det kan være, at vi bare skal snakke eller spille et eller andet spil. Jeg er også lige ved at undersøge noget med noget elektronik og noget robotter og noget kodning og sådan noget, som jeg skal bestille hjem. Så kan vi jo prøve at kigge på det og så se, om det er noget. Skal vi prøve det?